just Googling. Ikke klar i tide, så bare tag den næste tur. Jeg drak lidt vand i starten, bare for tekstur. De siger, Kasper, hvad har du på tastaturet? Ej, det gider du ikke læse, det handler om din mor. Jo, jeg købte MacBook'en for at flex på nogle tabere. De vil alle sammen vide, hvad en larve spiser, når han er labere. Jo, bitch, jeg drikker rent vand og har det dejligt. Du drikker sodavand for akne og hvad fuck er det, du hedder? Og flavor. Jo, jeg har en bad bitch med nogle fregner. Hvis du spiller op på mig, så er jeg den, der flejner. Jeg slapper dig tværs over hovedet og smiler. Du vil gerne snakke med Kasper rigtig meget, bitch, jeg er ikke din dealer. Men jeg kan godt sælge dig en lille smule, hvis du vil have en lille smule. Kasper er kommet ud af sin lille hule, han plejer at være et grotte menneske. Men nu har jeg fundet en bitch, jeg kan elske. For evigt, du er ikke hård, bro. Du har en hård skald, men du udlægger dit eget hår, bro. 2024 bliver dit år, og så er det 2025. Du burde lære at stoppe med at lyve. Kasper. Didaktøren.